Hej gutter, nu vil jeg vise jer, hvordan I indsætter en pdf som forside, og bagefter skriver ind. Vi starter i samme pdf som sidst, og det allerførste vi skal gøre, det er, at vi skal indsætte nogle pakker. Den første pakke, den hedder pdf pages, og den anden hedder tics. Dem indsætter vi i bunden af vores preamble, så vi kan herned og indsætter. Og så lukker vi lige på Mark igen. Så går jeg tilbage til vores main, hvor at vi så skal have udkommenteret den her, der hedder make title. Efter vi har gjort det, så tager vi og trykker først på andet, og så trykker vi upload, og uploader pdf'en med forsiden. Den har vi her. Tjekker den ligger i mappen. Det gør den. Fantastisk. Så skal vi egentlig bare have indsat vores pdf. Og det første vi gør, det er at vi bruger include pdf kommandoen, hvor vi så har en page command, og så hernede der har vi så hvilken mappe pdf'en ligger i, og så vores pdf. Det er herinde, hvor at vi skal lave vores tekstbillede og skrive de ting vi gerne vil have inkluderet i pdf'en. Så vi laver en begin text picture, hvor vi så bruger remember picture og overlay som options. Derefter går vi i gang. Vi starter lige med en test nu, så vi kan se hvad der sker. Og så recompiler vi. Vi zoomer ud. Det ligner vores map intro forside. Fantastisk. Vi kan se vores T her, som er vores testnode i fontstørrelse huge. Den er heroppe. Så den måde tics picture fungerer på, det er at den indsætter noget tekst via nogle noder, og de noder de er på nogle koordinater. Så se hele papiret som et koordinatsystem, og så er det så koordinaterne der bliver indsat her. Her har vi indsat den på 0,0, hvor x-koordinatet 0, det er hvor tekstbredden starter fra venstre side, og y-koordinaten er hvor teksthøjden starter fra toppen af. Efter det, så skal vi faktisk bare lege med de her noder, og skridt for skridt få dem indsat, sådan så vi kan skrive i afleveringsopgaven. Jeg har taget noget med hjemmefra, hvor jeg også har indsat nogle kommentarer, sådan så I bare kan bruge det direkte. Så jeg har indskrevet kommentarerne her i forhold til, hvad de forskellige ting betyder. Og så har jeg skrevet noget for eksempel i afleveringsopgave. Der har jeg navngivet noget opgavenummer. Og det her, det er så hvad der står. Sammen med dato og så videre. Vi recompiler. Og vi ser, at tingene står, hvor vi gerne vil have dem. Hvis vi gerne vil have, at tingene står lidt anderledes, for eksempel hvis vi gerne vil have, at datoen her står lidt længere til venstre, så vil vi tage vores x-koordinat, og så gør det lidt mindre. Lad os prøve at sætte ned til 9, og recompile og se hvad der sker. Og det kommer lige tanden længere hen. Vi gør det samme med vores y-koordinat. Gør det op til minus 4,5 og se hvad der sker. Og så blev det rykket lidt opad. Essentielt så er tics-billedet, det er rigtig meget fidgeting. Meget frem og tilbage, se hvordan rykker det så på en måde man gerne vil have det. Og så er det en rigtig god idé at navngive noderne efter noget som giver mening. Koden er nede i beskrivelsen, så det kan I bare kopiere ind, og ligesom de andre to, der er der også et link til dokumentet.